Hej, jeg hedder Pernille, og jeg er den, der står bag Facebook-gruppen Læsløs i Danmark. Tusind tak, fordi I er med i den. Jeg har været underviser i USA i mange år, men har nu været i Danmark de sidste 3, hvor jeg har været så heldig at være indskolingslærer her i Danmark. Og jeg blev bedt, om jeg gad at dele lidt om stationsundervisning, for det er noget, jeg har brugt i mange år også her i Danmark. Og det vil jeg selvfølgelig gerne. Jeg skal alligevel lave et indlæg om det her om et par uger, så jeg tænkte, at I kunne få lov til sådan lige at få en meget sådan hurtig prøverunde. Men stil spørgsmål, hvis der er det, for jeg vil enormt gerne hjælpe andre til at komme i gang med det. For mig gav stationsundervisning rigtig god mening, da jeg kom ind i min fantastiske første klasse på det tidspunkt, fordi der var børn med rigtig store evner og rigtig store behov og rigtig store forskelle i, hvor de var i forhold til læsning og skrivning og læringsparathed. Og derfor så gav det bare rigtig god mening, at jeg så begyndte at tænke på, hvordan jeg kunne differentiere, så det ikke bare var tavleundervisning, hvor jeg stod op foran lokalet, og nogen kedede sig, og nogen druknede. Og det blev så stationsundervisning, som jeg også havde brugt i USA. Men så er det lige det der med, hvordan tager man stationsundervisning ind, sådan så man ikke selv drukner i det. Fordi selvom det er mega fedt for eleverne, så skal vi også lige selv kunne være i det. Så for mig var det sådan meget vigtigt lige med at starte med, jamen, hvad er formålet egentlig? Hvorfor er det, jeg vil bruge tid på at stille alt det her op? Og det var selvfølgelig differentiering, det var kæmpestort, men også det der med, at det giver eleverne en mulighed for at være verdensparate på en helt anden måde. Ikke bare skoleparate, men det der med træning i selvstændighed og ansvar og medbestemmelse og hvordan kan jeg være med aktivt i min egen læring, og hvordan kan jeg navigere, hvis der er folk i min gruppe, som ikke kan forstå noget, eller måske sidder og fjoller, hvordan kan jeg få det mest muligt ud af det, jeg sidder og laver. Det gav mig også nogle enormt gode muligheder for bedre feedback og observation i forhold til, hvad eleverne rent faktisk kunne, og selvfølgelig gav det mig mulighed for at sidde og virkelig fokusere på de ting, jeg skulle med de elever, der sad foran mig i en mindre gruppe, og nogle gange også en til en. Så der var rigtig mange ting, der tiltalte mig med også at bruge stationsundervisning nede i indskolingen. Det praktiske, det starter altid sådan med, hvor mange grupper skal du egentlig have. Og der kiggede jeg på læsedata, fordi nu var det i dansk. Jeg især ville bruge det, men også i matematik. Og for mig var det vigtigt, at grupperne var lidt ens i forhold til, hvor de var med deres læsestadier, men så var der også rigtig mange personligheder og sådan noget, som jeg også lige ville tilpasse ind. Men det er ikke den eneste måde, man behøver at lave grupper på. Der er rigtig mange måder, man kan lave grupper på, men det er i hvert fald et sted, man kan starte. Man kan også bare tænke på forskellige behov inden for det område, man skal tage i gang med. Man kan også bare tænke på dynamikker. Man kan tænke på sådan dem, der kan meget, sammen med dem, der ikke kan så meget endnu. Det kan også give nogle interessante ting. 3 grupper er altid det bedste. Jeg har faktisk 4 i min klasse lige nu, og det er simpelthen fordi, der er bare så stort et spredt, eller de er så spredt, at jeg er blevet nødt til at lave 4. Men det gør også, at det bliver lidt krullet med skemaet. Det kan du se lige om lidt, når jeg prøver på det. Så jeg har cirka 17-20 minutter per station. Det kommer lidt an på, hvor hurtigt vi er til at komme ind efter frikvarteret. Men husk, der skal også lige være tid til overgang. Så det, selv hvis man tænker, at vi har en time, og så det er 20 minutter per station, ja, men det tager også lidt tid, især i starten, lige at få eleverne over til selve stationen og få dem sat i gang og så videre. Jeg har faktisk bare skiltetapet fast til de forskellige brugere med deres tal på, fordi så ved eleverne, om her er station 1, 2, 3 og så 4. Så tænk der, hvordan kunne du lave din egen hold? Her er et eksempel af et af de skemaer, jeg havde i første klasse. Der havde vi kun 3 grupper på det tidspunkt, så I kan se, at vi havde sol, måne, stjerne, for at gøre det nemt for eleverne. Og det var den her, jeg havde op på tavlen. Så kunne de se det her, det var den første rotation, hvad der stemmeleje skulle være, hvor lang tid de har. Der gemmer sig en timer bag mit flotte hoved. Og hvad de skulle lave i de forskellige stationer. Især fordi der var mange børn på det tidspunkt, der ikke helt havde knækket læsekoden, brugte jeg rigtig mange piktogrammer. Nu ser det bare sådan her ud. Det er meget, det er sådan meget mere roligt, og det er fordi, at tiden den veksler lidt efter lidt. Men her der kunne de se, der var så, hvor vi kørte 2 forskellige stationer den dag, fordi de skulle have længere tid. Og jeg havde lavet nye grupper, derfor hed de også noget nyt. Det hed cirkel, trekant, firkant og diamant. Og de var i bogklubber, som man kan se her. Og det gjorde også, at det var super overskueligt, men man kan se, at der er 4 grupper. Hvornår eller hvor ofte, her kan I se mit skema for 2. klasse sidste år, og netop fordi jeg skulle køre med 4 grupper,
så måtte jeg faktisk starte med en af stationerne om morgenen, og så i 4. time, der havde vi de 3 andre roteringer igennem stationerne. Det var ikke ideelt, men det fungerede, og vi fik det til at fungere. Så det betød, at vi havde sådan 20 minutter til den første station der om morgenen, og så delte vi den sidste time op i 3 rotationer. Så det var ikke hver dag, vi laver stationsundervisning, fordi jeg har også brug for dage, hvor vi kan lave andre ting, hvor vi laver noget i hele klassen, hvor jeg introducerer stationerne, hvor vi laver alle de nu ting, man nu engang laver. Så man kunne se her, at sidste år, der kørte vi med stationer om mandagen, og så kørte vi igen med stationer om torsdagen, og det fungerede faktisk super, super godt. Og tit så vil jeg så bruge måske den der time om tirsdagen, eller om fredagen til at introducere nye stationer, der vil komme op, og det skal jeg nok fortælle, hvordan jeg gør. Men det gjorde også, at så havde eleverne prøvet det, og så vidste de, at når de kom ud på de stationer den efterfølgende uge eller 2 uger senere, jamen så var det noget, der var velkendt, og det var noget, de allerede havde prøvet. Og det betyder, at vi kunne gå ind i stationerne meget hurtigere, i stedet for, at jeg skulle stå og forklare stationerne, når det faktisk var stationstid. Her er lige nu mit drømmeskema for næste år i min 3. klasse. Og der kan man se, der kører det lidt på det samme igen. Det er så bare mandag og tirsdag, at vi har vores stationsundervisning. Jeg har læsebånd hver dag, morgenmøde, og så igen den tid, der så er resterende. Jamen det er alt muligt andet inden for dans. Det er skrivning, og det kan det også være i stationerne, men det er hele undervisning, eller det er introduktion af stationer, eller hvad vi nu laver, de forløb vi nu laver. Så for mig handler det bare om at få nogle dage, hvor det passer ind, og især når jeg har 4 grupper, at det forhåbentlig sådan hænger sammen på en eller anden måde. Men man kan lege lidt med det. Man kan også sige stationer 3 gange om ugen, det er alt efter hvor godt det går. Man kan også sige 1 gang om ugen. Altså, der er ikke noget sat tidspunkt, som man skal gøre for at sige, at man laver stationsundervisning, og det er det, der er mega fedt med det. Før jeg gik i gang med eleverne, så var det mega vigtigt, at vi faktisk fik trænet dem i, hvad det betyder at sidde i stationer. Og det var sådan 3 forskellige fokusområder. For det første, så var det, hvordan passer man på materialet, fordi jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi ikke bare står og laver en masse kopier og bruger rigtig mange ressourcer. Så for mig var det vigtigt, at de vidste, at de skulle gøre materialerne rent. Vi bruger rigtig mange ting, der kan viskes ud på og så videre. Hvordan står materialerne klar? Jeg har simpelthen bare kurve til hvert bord, og der står station 1, og så ligger det i mapper, og så hvis det er differentierede materialer, som det ofte er, jamen så er der en mappe, hvor der er stjerne på, og en med måne, en med sol, og nu har jeg også en planetgruppe. Så også, at de skal kunne vide hurtigt, hvilken gruppe, eller hvilket noget materiale passer til min gruppe. Og så hvordan passer vi på materialerne? Selvfølgelig, altså hvordan sørger jeg for, at hvis det er noget, andre også skal bruge, for eksempel med en whiteboard-tus og sådan noget, at det faktisk er gjort helt pænt rent, så andre kan komme over og komme i gang, og ikke skal rydde op efter mig. Tidsforbruget, det er nok det, vi sådan bruger rigtig meget træning på de første par uger. Ikke? Hvordan arbejder vi sammen? Hvordan, når læreren ikke sidder lige ved siden af os, bruger vi faktisk vores tid? Og får den brugt godt, hvordan får vi hinanden med ind i læringen. Hvad er vores støjniveau? Fordi det kan jo også godt blive meget larmende, og nu sad jeg tit og lavede guided reading med en gruppe. Der havde jeg faktisk brug for, at jeg kunne høre, at børnene læste. Og det gjorde jo så, at så de andre grupper kunne ikke lave mega meget larm. Selvfølgelig er de ikke stille, de sidder og arbejder sammen, det er også helt okay, men hvad er vores støjniveau? Og hvad gør vi, hvis vi sidder helt fast, og læreren måske ikke lige kan komme over til os? Ikke? Hvad er så vores ressourcer? Vi bruger spørg 3 før mig. Strategien, som jeg mener, jeg også har delt ind i Facebook-gruppen, men også bare sådan, hvordan får man hjælp, når læreren måske sidder og laver nogle andre ting. Og så overgangen, hvordan rydder vi op, hvordan gør vi klar til andre, og hvor lang tid tager det, fordi det er jo også det der med, at vi skal jo skynde os lidt, vi har det travlt, vi skal over til den næste station. Så det var alt sammen noget, som vi både talte om, og så selvfølgelig også prøvede de første par uger, hvor vi lavede stationer. Fordi de første par uger, der var jeg ikke med på en station. Jeg havde ikke startet guided reading på det tidspunkt. Det ventede jeg lige med, fordi jeg går og kigger på gruppedynamikker. Jeg går og tænker, har jeg nu puttet de her børn ind i de rigtige grupper? Eller skal de have noget, der er sværere? Skal de have noget, der er nemmere? Hvordan går det? Så jeg går bare og leger detektiv.
Jeg gentræner forventninger efter behov, selvfølgelig. Ikke? Er der en gruppe, der måske skal have lidt ekstra opmærksomhed, eller er der hele klassen, hvor nogle ting ikke lige fungerer. Og så selvfølgelig også den der med medbestemmelse og elevernes stemmer. Ikke? Altså, hvordan synes de selv, det går? Hvad virker for dem? Hvad er forvirrende? Hvad virker ikke? Hvilke nogle idéer har det til at lave det her stationsundervisning endnu federe? Og det er noget, jeg gør generelt i alt, hvad jeg laver som lærer. Ikke? Altså hele tiden med, at vi har den der samtale kørende med, hvad fungerer i vores klasse, og hvilke nogle idéer har I, og hvad kan vi gøre bedre, for at der bare er kæmpe meget fokus på medbestemmelse. Så de første par uger, der er det modellering af forskellige stationer, men som sagt, jeg går bare rundt i klassen, og vi snakker meget om det efter, så stationerne er tit lidt kortere, det er sådan 10 minutter, 10-12 minutter, alt efter hvor mange vi skal igennem. Nogle gange er det kun 2 for bare at præsentere dem for nogle formater og nogle aktiviteter, men sådan så vi kan få nok tid til at snakke og justere og finde ud af, hvad vi skal. Så hvordan introducerer jeg? Jeg har en eller anden ny station, som de alle sammen skal lære. Det er ikke et velkendt format. Hvad gør jeg så? Jeg har puttet et billede ind af et af mine absolut yndlingsværktøj i mit klasseværelse. Jeg havde i USA, jeg tog det med over. Det er et dokumentkamera. Det gør, at jeg kan smide alt muligt ind under, og så kan eleverne se det op på tavlen. Og det gør, at når man sidder med små digitarer, eller man sidder og bygger sætninger, så kan de se, hvad jeg står og laver, og de kan se det stort op på skærmen. Det er simpelthen den bedste investering nogensinde, hvis man lige kan få nogen ind i skolen til at købe en til en. Vi laver det som en fælles opgave, og jeg siger bare til dem, det kan godt være, at det er alt for nemt for nogle af jer, det godt kan være, at det er lidt for svært. Jeg plejer at vise sådan den, der sådan er mellemniveau. Og så op på tavlen eller under det her dokumentkamera, og vi gør det sammen, og vi bruger den meget traditionelle model om, at jeg gør det først, så gør vi det sammen, og så får de lov til at sidde og selvfølgelig gøre det selv, sådan så jeg kan gå rundt og se, har alle forstået, hvad den her station går ud på. Så er det for eksempel, at vi skal bygge en sætning, jamen ved folk, hvad strategierne er, eller er det, at vi skal sidde og sortere navneord og tillægsord. Okay, hvordan ser det ud? Tjekker deres forståelse, og så giver jeg aktiviteten et navn, og det er det samme navn, jeg bruger i min egen årsplan. Og senere vil I kunne se de plastiklommer, jeg bruger, og der er det samme navn på, fordi så ved eleverne, så begynder de sådan at sige, nå ja, den kan jeg da vist godt huske, det der navn. Og så selvfølgelig, så planlægger vi at bruge den, vi lige har introduceret inden for de næste par uger. Og så opbygge deres kendskab til mange stationer, så de er nemme at gennembruge. Ikke? Altså, det er jo også det, der er fedt, at når de først sådan går i gang med stationsundervisning, så er det hele nyt, men efter lidt, så er de sådan, nej, den minder lidt om det, vi har lavet her, eller noget bliver lidt sværere, og vi uddyber det, altså ligesom alt det andet undervisning, vi gør. Og hvad skal de så lave? Jeg laver meget forløb. Jeg kører meget efter, at et forløb, der er en masse forskning derude, men for mig sådan et forløb, det skal helst ikke tage meget længere end 3-4 uger. Efter det, så begynder mine elever virkelig at miste interessen, selvom det er et mega fedt forløb. Så vi planlægger meget i forløb, hvor det er sådan en 3-4 uger. Her var jeg i gang med noget digte, rim og ramser. Og man kan se her, at jamen, fokuset det var på rim. Og der kan man så se, at der er nogle af stationerne, der har med rim at gøre, og så er der andre, der har med andre sådan gennemgående ting, som vi kører i klassen. Og på det her tidspunkt, der var det i starten af sidste skoleår, der var vi i gang med at introducere tapping, som jeg nok også skal lave en video om. Og så brugte de allerede skriv pænt, hvor de sad og øvede bogstavsformeringer og størrelser osv. Men så kan du se her i min årsplan, og den har jeg delt inde i Facebook-gruppen, der er der så et rimevendespil, sig en sætning højt, og jeg har linket den derinde, og så også hvad rimer med, og det var de 2 forskellige stationsaktiviteter, der lå ude. Og når jeg stiller den sådan her op, og det er bare et dokument inde i Google, som jeg bruger, så kan jeg hurtigt se, hvad det er for nogle stationer, jeg skal lægge ud. Og så der senere, jamen det er jo så bare det samme, ikke? Det er jo ikke nye stationer, når det er den samme dag, der kører. Næste gang er det måske en af de samme stationer igen, eller 2 nye. Så det er simpelthen bare super nemt på den måde, fordi det er bare sådan alt det, jeg har fundet ude i de fantastiske kilder. Jeg bruger alle de der dejlige danske websites, der er derude for indskoling, så mindste og mellemste og finurlige fif, og alle de fantastiske mennesker, der deler så meget materiale. Det sidder jeg bare og samler ind. Hvis det har med rim at gøre, så kommer det ned i en Google-mappe med rim, og så sidder jeg bare og plotter ind. Og hvis der er noget, jeg mangler, hvor jeg tænker, den har jeg ikke kunne finde, jamen, så laver jeg det selv, og så putter jeg det ind i den mappe. Så her, altså, når jeg tænker, okay, vi skal have fokus på rim og ramser, okay, hvad er læringsformålet?
hvordan skal progressionen fungere, og hvilke nogle stationer vil støtte det. Men det gør også, at det faktisk kun er 2 stationer, jeg skal stå og gøre klar, fordi de har de her velkendte ting. Og det skifter lidt ud igennem året. Så bliver det måske skrive en historie, i stedet for at skrive pænt. Det gik vi jo væk fra, efter det sådan var ved at være på plads. Så var det meget mere at skrive en historie, digte en historie. Det var også læs med en marker, eller mere frilæsning. Vi starter allerede med frilæsning hver dag. Hvordan vælger jeg materialer? Jamen, der er jo altså selvfølgelig mange ting, men man skal jo tænke på, at der sidder ikke en voksen ved siden af, når de skal lave det, så det er mega vigtigt for mig, at det er nemmere at forstå uden alt for meget hjælp. Hjælpen kommer, når vi introducerer det, og så hjælpen kommer fra hinanden, ikke? Og det skal selvfølgelig træne et eller andet fagligt relevant. Jeg synes også, det med legende læring er enormt vigtigt, så det må også gerne være spilbaseret, det må gerne være bevægelsesbaseret. Jeg skal lige tænke på støjniveauet, men det der med, altså er det sjovt, det de sidder og laver, det synes jeg også er helt okay at sidde og tænke på. Og passer det ind i det, vi faktisk laver, fordi det giver meget mere ro for eleverne, også for mig, hvis alt det, vi laver i en station, for eksempel passer ind i et forløb omkring digte, rim og ramser, eller H.C. Andersen, eller ordsprog, eller hvad det nu er, vi laver. Fordi det giver dem jo bare meget ro, fordi så har de det der fundament, som de står i, og så kan de bare sidde og uddybe og repetere og træne og virkelig sådan skabe mere viden inden for det område. Jeg elsker også, altså materialerne skal kunne differentieres, og der er så mange fantastiske mennesker, der sidder allerede og laver differentierede materialer, men hvis jeg finder en eller anden mega fed idé, og det er ikke differentieret, så differentierer jeg det selv. Så måske er det en ens opgave med et forskelligt tekstniveau, eller også hvis det er byggesætninger, jamen så er det jo forskellige sætninger. Så kan det være, det er byggesætninger, eller bygparagrafer, ikke? Eller bygge en historie, eller hvad det nu skal være. Det er vigtigt, at der er en tydelig start og slutning. De skal kunne se, sådan, hvornår de er færdige, og hvad næste skridt så er. Og jeg putter altid ekstra arbejde ind på stationerne. Jeg ved, de kommer aldrig igennem alt det, de har inde på stationerne, og det er okay, fordi jeg vil hellere have, at de er travlt indtil det sidste sekund, end at de sidder og siger, vi er færdige som gruppe, og hvad skal vi nu? Så selvfølgelig den der genkendelighed er også rigtig dejlig. Igen, jeg tænker på, okay, jamen station nummer 4, det er altid ved bord nummer 4, og hvordan ser deres mapper ud, og hvilke nogle materialer ligger klar. Også i den kurv, der har vi allerede blyanter, vi har nogle viskelæder, vi har nogle whiteboard-tusser og sådan noget, så de ikke behøver at bruge tid på at gå og lede efter ting, og bare kan hive det, de nu skal ud, og så komme i gang. Og det er jo også det der med, at det må meget gerne også være genkendeligt i forhold til, at det kan godt være, at nu er det ikke navneord, de skulle sortere, men nu er det udsangsord, men de kender allerede formatet. Det gør bare, at det er så meget nemmere. Og så den der bæredygtighed igen, altså jeg bruger meget, altså jeg laminerer nogle ting, og så også andre, jeg har købt, og jeg viser et billede af det lige om lidt. Jeg har købt sådan nogle plastlommer, hvor, og det er fra Temu, selvom jeg ikke er kæmpe fan af Temu, men jeg kunne ikke finde dem her i Danmark, hvor man kan putte papir ned i, og så kan man sidde og skrive ovenpå, og det kan man jo selvfølgelig også med en plastlomme, de her, de visker bare lidt ud bedre. Men jeg tænker meget på det der med genbrug, hvordan kan jeg genbruge det, og også fordi der er så mange forskellige behov, så er der også nogle gange en station, som måske passer til en gruppe, der er helt vildt langt fremme i læsning. Jamen den kan så bruges på et senere tidspunkt til en gruppe, der ikke var klar til den på det tidspunkt. Her er nogle af de ting, som jeg har elsket, og som har gjort mit liv lidt nemmere. Dels kasser. Jeg har rigtig mange sådan bogstaver og magneter og sådan noget, fordi det er mega fedt, især nede i 1. klasse, hvor de sidder og staver og skriver og laver alle mulige ord. Her i, nu sidder jeg og peger, det kan I selvfølgelig ikke se, men i midterbilledet nede, der er der også nogle 3D-printede terninger, som min mand bare har lavet til mig, med alle bogstaverne på, og så ruller de en terning, og så skriver de for eksempel alle de ord, de kan med B, eller sådan et eller andet. Plastiklommerne er i hjørnet nede til venstre, der kommer et bedre billede, men der kan man se markaterne, og jeg har dem bare i nogle store kasser inde i vores klasse, og så har jeg grupperet dem, så hvis der er ordklasser for eksempel, eller H.C. Andersen og sådan noget, så sidder de bare sammen. Og så har vi sådan en lille kasse, jeg tror den er fra IKEA, og der har vi bare forskellige materialer, som eleverne måske har brug for. Der er selvfølgelig whiteboard-tusser, der er også penge, og der er sådan nogle, jeg ved ikke, hvad de hedder på dansk, men dem der, hvor man kan putte dem ned, og så kan man læse med linjerne og sådan noget, og det er noget, der står frem, der er terninger også og sådan noget. Og så har jeg bare printet skilte med sol, måne, stjerne og planet, og det kan jeg klipse på materiale, hvis det ikke passer ind i en plastlomme, sådan så de ved, nå okay, den er til sol, så putter jeg bare sådan et skilt på. Så det er jo bare nogle små ting, som hjælper at gøre det lidt nemmere.
Når jeg går i gang med at planlægge, så laver jeg altid en årsplan for hele året, og det er selvfølgelig en drømmeårsplan, og også med tidslinjer og sådan noget. Og igen, min forløb plejer at vare 3-4 uger, medmindre der sker rigtig mange ting, eller et eller andet bliver sådan lidt forvirret. Og selvfølgelig så bruger jeg meget sådan de klassiske formater i forhold til, hvad vi skal ramme. Jamen, vi skal skrive og læse og spille og lave grammatik og tale og alt muligt. Og så igen, altså, hvad er det, vi mangler? Jeg tænker meget på gentræning. Hvem har brug for det næste skub i, hvad de kan, og hvem har brug for mere træning? Hvem har brug for mere fordybelse? Og hvilke nogle forløb har vi, der passer, eller hvilke nogle materialer har vi, der passer til det? Og hvad skal vi træne? Hvordan ved jeg, at det lykkes? Og så igen det der med, at jeg elsker alle de Facebook-grupper, der er, og andre steder, og websites og ressourcer, som folk har derude. Og jeg samler hele året, hvis jeg ser en fed ting blive delt, og så propper jeg den ind i en mappe. Og så sidder jeg faktisk bare inde i mit Google Drive, og så sidder jeg bare og planlægger stationer ud fra det. Hvad holder jeg øje med? En gang om måneden cirka, der holder jeg mig uden for en station, så jeg lige kan gå rundt og lege detektiv igen. Og der kigger jeg jo på en masse ting, det gør vi jo altid, når vi lærer, ikke? Men hvem går i gang selv? Hvem har svært ved at komme i gang? Hvordan stiller eleverne spørgsmål? Hvem tager ansvar i en gruppe? Så jeg kigger meget på gruppedynamik, men jeg kigger også på, hvilke nogle stationer fungerer super godt, hvilke nogle gør ikke. Hvor skal vi sådan lige gentræne nogle forventninger? Hvilke nogle grupper kan måske justeres, fordi det er jo også vigtigt, børn udvikler sig på forskellige vis, så det er også vigtigt, at vi sådan stopper og siger, okay, skal det her barn flyttes i en anden gruppe, og hvordan ser det ud, og så videre. Og så noterer jeg det, jeg har brug for, og det gør jeg bare på et clipboard, og så bruger jeg det til næste planlægning, og også hvis jeg skal snakke individuelt med nogle elever om nogle spørgsmål, jeg har i forhold til det. Og så igen også det der med at tjekke ind med eleverne. Hvordan synes I selv, det går? Hvordan bruger vi tiden? Og det kan man gøre så ofte, man gerne vil, men jeg prøver i hvert fald en gang om måneden. Praktiske tips. Print instruktionerne, så de har det selv, hvis de ikke kan læse, altså kan man lave det som en piktogram, men så har man også selv instruktionerne, det synes jeg også er super vigtigt, fordi når man hiver en station frem, efter man ikke har kigget på den i et år, så er det også lige vigtigt at vide, hvad er det egentlig, man skal med de her materialer. Og igen, gem materialerne så meget som muligt, plastlommer, mapper og genbrug dem. Sørg for, at eleverne får gjort tingene rent, inden de bliver lagt på plads. Og hvis man tænker sådan, jamen jeg skal jo se, hvad de kan, jamen det gør jeg også en gang imellem, og så er det papir, og så afleverer de det. Vi har 2 kasser inde i klassen, en hvor der står skole, og en hvor står hjem. Det der er i hjemkassen, det er ting, jeg har kigget på, som er klar til at blive sendt hjem, og det der står, den der står skole, det er ting, vi stadigvæk er i gang med, eller ting, jeg skal kigge på. Så der er helt sikkert også en mulighed for at indsamle noget data om, hvor de er henne, og det er bare igennem en papirkopi af den opgave, de nu har siddet med. Og så igen forberede materialerne en gang, og så bruge dem over flere år. Jeg tænker på næste gang, jeg skal rulle ned til 1. klasse, hvor mange stationer jeg allerede har, og hvor fedt det er. Og jeg låner dem også ud, så det er også det der med at dele med kollegaerne. Hvem har fede stationer? Jeg har nogle fantastiske kollegaer, der har alle mulige materiale, som vi også kan bruge med hinanden. Og det synes jeg bare er så vigtigt, at man sådan sammen opbygger en kæmpe værktøjskasse af forskellige stationsmaterialer. Hvor fedt kunne det være, at man ikke bare har et bibliotek for bøger, men også et bibliotek for stationsundervisning, og det er helt sikkert noget, man kan. Så jo mere man selv er organiseret i forhold til, hvilke nogle materialer har man, og hvad hedder de forskellige ting og sådan noget, jo mere kan man også støtte hinanden som kollegaer. Og så kig på grupperne efter behov. De kan sagtens ændres, og det betyder måske ikke, at de normale grupper bliver ændret på lang sigt, men måske på kort sigt, så bliver de lige sammenlagt, eller nogle børn bliver flyttet rundt. Og det har jeg også tit gjort, hvis jeg faktisk kun har differentieret materialer til 3, og nu hvor jeg kører 4 grupper, jamen det er jo fint, så er der jo bare nogen, der får det samme materiale og sådan noget. Så man skal ikke sidde for fast i de grupper, man har lavet. Det er mega vigtigt, at det er dynamisk, så det fortsætter med at fungere for alle eleverne. Her er lidt close-ups af de der materialer igen, så over til venstre kan man se de plastlommer, jeg bruger. De er super fantastiske, og det gør også, at de bare kan komme ned i en stor kasse, og så står de der så pænt, så kan man bladre igennem dem. Og så er det de der plastlommer, hvor man kan viske af. Dem er jeg også rigtig, rigtig glad for. Det er eleverne også. Det har godt nok gjort det meget nemmere, med at man bare kan putte 5 stykker papir ned i stedet for 20. Ikke? Hvis man har 20 elever, jamen der er 5 i en gruppe, og så sidder man bare med dem. Sidste ting, når det bare ikke fungerer.
der var nogle gange, hvor det bare ikke fungerer. Og det er altså igen det der med, man bruger en fast struktur med fleksibelt indhold, og så hvad gør vi, hvis nogen simpelthen ikke kan deltage og involvere eleverne, ikke? Gruppen kan ofte godt selv fungere, men måske er der et barn, der har det svært, jamen så er der selvfølgelig muligheder for, at de kommer ud af stationsundervisning og laver noget andet, ligesom vi vil gøre med al vores anden undervisning. Man kan også lave hjælpelister. Det kommer an på, hvor meget sådan eleverne kan læse, men det kan man lave sammen med eleverne, lave en stor plakat. Hvad kan jeg gøre, når jeg sidder fast? Og man skal heller ikke selv være bange for at sige, ved du hvad, i dag, det er bare ikke en god dag til stationer, og så bare stoppe det. I stedet for at man sådan laver skade, hvis man kan sige det på den måde. Det er okay at sætte høje forventninger over for eleverne og sige, okay, hvordan kan vi få det her op at stå igen? Fordi jeg har brug for eksempel, at jeg kan sidde og lave guided reading med den her gruppe. Det kan jeg ikke på grund af de andre grupper. Nogle valg. Altså, og så bliver det simpelthen et klassefokus. I min klasse har vi altid klassefokus, som vi sætter sammen med eleverne fredag eftermiddag i vores klassens team. Der vælger de et klassefokus, noget helt specifikt, de gerne vil arbejde på. Og der kan det sagtens være noget relateret til stationer, at vi skal kunne respektere hinanden. Og noget helt præcis, ikke? Altså, vi skal overveje, hvordan vores stemmeleje skal være i undervisning, eller sådan et eller andet. Det er okay at prøve det, og føle sig overvældet, og så bare tænke, det her det kommer aldrig til at gå. Men jeg kan love jer, da jeg først startede, jeg tænkte, det her, det bliver godt nok sjovt at lave med første klasse. Men det kører bare på skinner nu. Og det gjorde det faktisk inden for sådan, der gik nok en måneds tid. Den første måned var det sådan lidt op og ned, og så var der øjeblikke, hvor man så de der glimt, hvor man tænkte, det her det kommer til at være fedt, når de lige falder ind i det. Men nu, hvor vi står og er på nippet til at gå i 3. klasse, det er så rutine, og det er så fint, og når vi har fået nye elever, de bliver bare trænet ind i det af de andre elever, de er vant til det, de er også glade, når vi sådan holder en pause fra stationsundervisning, laver andre ting, det gør heller ikke noget, man behøver ikke at gøre det hele året, men de kan, og de vil, og de synes selv, det er mega fedt. Jeg håber, at det her har hjulpet. Skriv spørgsmål nede i kommentarfeltet, eller skriv til mig. Men det var i hvert fald lige 26 minutter, bare lige om stationens undervisning. Jeg ved, det var meget information, men jeg håber, at det kan være hjælpsomt.